Hello, just right. I hope that you can hear me properly. I am so thrilled because today is going to be such an amazing day and a day that I have really been looking forward to. Today I am going to visit Queenie's breeder, and I've asked you guys on Instagram to post some questions, and of course I'm gonna try and ask him as many of them as I possibly can. I really hope that you're going to enjoy this little tour. I absolutely am. I love going to visit people who has their own reptiles, and this chance to actually visit a breeder. He's actually one of the best, if not the best corn snake breeder in Denmark. So I'm just so super thrilled to bring you guys along with me to say hi to him and to see how he cares and breeds for all of these gorgeous corn snakes. And I've also heard that he has a scaleless corn snake, so if I'm allowed to, of course we're going to see that one. Enough chit chat, let's get on board on the trail and then let's go and meet Queenie's breeder. Alright guys, and welcome down here to the breeding basement, if you can say it like that. I am right here with Klaus. And Klaus, he's the breeder, he is the one that I talked about before, and I'm super excited to have a look at all of these boxes. Every single one of these boxes has snakes in them, and I've talked with Klaus and we're gonna have a look at all of the most exciting one, and then I'm gonna ask him all the questions that you guys has asked me about. So why don't we just get right to it? Okay, klar. Jamen lad os starte fra bunden af. Hvad er noget af det første, du vil vise os? Ja, men altså, vi kan jo starte med Nikritaen. Godt nok er det ikke en kornsnog, men en rigtig lækker kongesnog. Oh, wow. Som jeg har en stor forkærlighed for. Er det den, der bliver kaldt for Mexican Black? Ja, det er det. Der er rigtig mange, der spørger mig, om det er en god slange for en nybegynder. Er det en god slange? Jeg vil ikke sige, at den mexicanske er en særlig god slange til nybegyndere. Den lever af hovedsageligt af slanger og mus og rotter i naturen, og klapperslanger spiser den også gerne i naturen. Så derfor vil jeg sige, at det er ikke den bedste slange at starte med. Okay. De kan godt være noget aggressiv og noget bidende. Den virker meget sød. Men ja, hun er meget tam nu, og nu har hun lagt sin æg. Så hun har simpelthen lige lagt æg? Ja, hun har lagt æg her den 29.5. Så der er hun 9 stykker. Det var i hvert fald lige, hvad jeg har af kongesnore, så er der ellers bare kornsnore. Der er en enkelt her, som der lige gemmer sig her. Og hvad hedder den så? Det er en albino terserver. Wow. Jeg er ret pjattet med det her længde båndede mønster. Det ser sindssygt flot ud. Ja. Og hun har en helt perfekt stribe uden at have en enkelt afbrydelse, så det er det, jeg går lidt efter. Okay, så når du avler, er det så kun på udseende, eller har det noget med generne at gøre også, eller hvad kan man det sige? Det er noget med generne at gøre, ja. Og så noget med farver og hvad jeg lige sådan synes kunne være sket. Der er faktisk nogen, der har spurgt, om du sådan går efter en speciel type morf, du gerne vil avle, eller om du rent faktisk prøver at fremavle en ny morf, om det er noget, du har overvejet? Jeg prøver noget nyt, nogle nye morfer i år. Jeg har fået et lille projekt ind, som jeg skal prøve at få fået op, så vi kan få lavet nogle nye unger her inden for næste par år, 2 års tid. Og det er ret spændende. Ja. Er det noget, vi kan kigge på også? Det er også noget, vi kan kigge på. Det out-projekt er ikke navngivet endnu. Så der skal lige have fundet på et navn til dem også. Hvem er en Jersey snake? Det Alright. Så er der noget Salmon Snow til noget Coral Ghost. Og de er simpelthen i gang med at avle? De er blevet sat op til parringer. Jeg har set parringer på dem igen i dag. Men altså, hunden er meget tyk, så der går forhåbentlig ikke så lang tid, før der kommer nogle æg fra hende, selvom hun er blevet parret igen i dag. Okay. Der er nogen, der spørger også angående det her med parring. Ja. Hvor gamle skal hunderne være, og hvor gamle skal hannerne være, inden du ligesom anbefaler, man parrer dem? Hunderne skal efter min mening være minimum 1 meter lang, ja. 300 gram og 3 år. Okay. Så det er sådan meget nemt at huske, at der er 3 ting, der skal være. Alt med 3.
Alt med træ. Hvad med hannerne? Hannerne, de kan avle, når de er omkring et års tid. Ja, det var meget hurtigt. Ja, de behøver sikkert også være så små og store. Fedt, fedt, fedt. Alright. Ja. Kan vi kigge på noget high white af mel? Åh, hun er også flot, hva'? Candy cane her. Og så ligger der en... Oh. En hund hernede, som... Hun har gemt sig for at få noget rum, så hun kan lægge nogle æg. Hun ser også tyk ud, hva'? Hun ser meget tyk ud. Hold da. Jeg kan mærke ægene her, man kan også se dem. Kan man mærke dem? Hvad føles de som? De føles som om hun er slugt som en perlekæde. Må jeg prøve at finde? Ah, nu kan jeg godt mærke det. Jeg kan nemlig huske, de fortalte, jeg prøver med kongepyserne. Det går ikke særlig godt. Men der sagde de også, prøv at mærke efter perler for en snor. Jeg har bare aldrig sådan, hvad er det, jeg skal? Ja. De er ret nemme at se det på, synes jeg. Specielt hende her. Ja, det kan man godt. Der kan man virkelig se, at der er buler hele vejen ned igennem. Og hun er tynd herfra, og så hele vejen. Inden til gældet er hun fuldstændig oppustet. Hvor lang tid tager det, fordi du ligesom kan mærke, at der ligger æg, til de ligger dem? Jamen altså, de fleste af hunderne, dem prøver jeg at føle på, inden at jeg parer dem, for at se, om de har dannet de her funikler. Ja. Og når de har det, så begynder jeg at parre på dem. Så går der en sted mellem 3 og 5-6 uger. Så kommer æggene, så skal de svare i rummaskinen. Ellers så har vi sådan en lille par her, som har lagt æg i dag. Nej, er det rigtigt? Yes. Så det er de nye forældre? Der er en Lava Snow her, hun. Hun er meget træt. Ja, det er sødt. Ja. Og så en Lava Møl. Lava er møl. Men hvad tænker du så, der kommer ud af dem? Jamen, der skal meget gerne komme noget lava, og forhåbentlig også noget lava snow. Altså sådan noget? Ligesom ja, noget i stil af dem her, ja. Som er helt nyt. Hvorfor har du den her i? Det er æglægningsboksen. Ah, der ligger de så simpelthen op og ligger æggene? Og ligger æggene, ja. Hun har haft det svært ved at komme af med æggene, så hun har brugt 3 dage på at komme af med dem. Det er nok også derfor, hun er lidt kvistet i dag. Hun ser lidt træt op. Ja, hun er lidt træt. Det skal hun have lov til. Jeg føler, at mine slanger og mine snunge, de har det bedst i rak. De er mere rolige, og de kan finde nogle steder, hvor altså bagerst i rakken, hvor der er mørkt, hvor de kan have det stille og roligt. Så jeg kan godt lide dybden i de her kasser. De er godt 84 lange og dybe. Og så er de 44 brede og omkring 15-18 cm høje. Det er egentlig en meget god størrelse til enkelt dyr efter min mening. Så du har aldrig nogensinde oplevet problemer, såsom problemer med at skifte ham eller med at spise? Nej, snart tværtimod. Masse farver. Vi har noget lavendel her. Hypo-lavendel. Han. Hey. Kan du lige for lige? Han er virkelig flot. Det er rigtig fint. Det er sådan helt sølvgrå eller lavendel, ja. Jeg ser. Ja. Han er sådan meget lavendelfarvet, når han ikke er i hamfisk. Han bliver meget mere lilla i det. Ja, det var ikke en mus. Han er virkelig flot. Rigtig flot. Og så fodrer jeg kun med dødt, netop for at mine dyr de bliver så rolige som muligt, så jeg ikke skal være bange for at håndtere dem. Har du nogensinde prøvet, hvad de har ikke vil spise det døde? Ja, det har jeg. Og der må jeg så tyre lidt til noget levende foder, indtil at jeg kan få vendt dem over på dødt foder. Hvad har vi ellers? Så har vi en anden lavendel her, der er lidt nemmere at se den lille farve på. Åh ja, der kan man virkelig tydeligt se det i forhold til den anden, selvom ja. Den anden var jo virkelig flot. Ja. Det er helt vildt, den der farve. Den er sådan en meget fin lavendel. Virkelig flot. Den skinner nærmest helt. Ja. Altså, jeg har en forkærlighed både for diffuse dyr her. Hvad betyder det, når den er diffused? Jamen, det er mønstret, der sådan er fadet i det. Det er hold op. Det var godt nok meget aktivt. Altså, de skaktern, som de skulle have haft på maven her, de er sådan mere fadet ud. Ja, og sådan mere farvet på maven her. Ja, den har det lidt tydeligere heroppe, ikke? Og så går bliver det langsomt sådan mere utydeligt. Og den har også været. Ja, diffuse dyrene er også dem, man kalder blot red. Ja. Wow.
virkelig flot. Den er en rigtig kraftig farve. Ja. Der er nogle flere også. En meget kraftig orange, hvis det, det man har lyst til. Ja. Der er noget rigtig fint diffused. Reverse Okatee. Det er jo sindssygt. Der er ikke særlig meget hvidt, eller særlig meget rødt tilbage på den. Ej, hvor ser den vild ud. Ja. Pige eller dreng? Det er han hen. Mm-hmm. Og han er 3 år gammel. Der var faktisk også nogen, der spurgte, apropos det der med at være lidt ekstrem, om du er sådan helt strict på kun at køre kornsnor med kornsnor, eller om du også er ind til, altså, til hybrider? Ja, jeg prøvede, og jeg har egentlig været meget imod hybrider. Ja. Og skædeløs, den kan man ikke rigtig komme udenom, hvis man... Altså, skal man have en skædeløs, så bliver man nødt til at sige ja til hybrider. Det er også en fald, når de er så pæne, ikke? Bare for at have dem, og så måtte jeg også se, om jeg kunne holde liv i dem, og om de her forskellige myter om, at de fik skader, og de ikke kunne skifte ham ordentligt, og sådan noget. Det tænkte jeg. Jeg må prøve det, og så må jeg betale, hvad det nu koster. Og så er der sådan en lille dreng her. Så han er skadeløs? Han er skadeløs, ja. Må jeg holde ham? Det må du. Vil du finde mig, så holder? Yes. Prøv lige at trykke på en kaffe. Vi får igen. Okay. Never worry, sweetie. Please don't bite. Men korn, altså, skædeløs kornsnog hos mig, de bliver passet på nøjagtig samme måde, som alle andre kornsnog gør. For at ligesom at teste, om de fik de her skader, som der går myte om. Og det har jeg altså ikke oplevet på mine skædeløs, så jeg har 3 halvvoksne og voksne dyr. Og ingen problemer med harveskift? Ingen harveskift problemer. De får ikke mere fugt, end alle andre af mine dyr gør. De er virkelig sådan, altså bløde. Jeg er meget overrasket over, hvor at alle andre slanger har sådan det der læder, men det her det er jo nærmest som at røre ved små dun. Ja. Ja, eller sådan noget helt fin hud. Altså meget babyhud. Ja, babyhud det er faktisk noget. Og de har skældene på maven stadigvæk. Ellers så får de problemer med at bevæge sig. Okay, så det er simpelthen det, og det har alle? Det har alle på en måde. Ej, hvor er det fint. Så er der plan, er der avlsplaner med ham? Der er en avlsplan med ham, ja. Jeg har forhåbentlig 3 hunder, som er afklar til næste år. Ellers har jeg i hvert fald 1 hund, som er afklar i år. Om skulle være en bror til ham. Ja. Det er så en snowhead skedeløs han. Okay, så han har det head. Han har det som head. Du skal sige, der er der masser af skæld. Der er masser af skæld, men alligevel ikke. Jeg har en mistanke om, at man godt kan se på dyrene, om de er skedeløs eller de ikke er skedeløs. Det er ligesom om, at skældet er mindre på head skedeløs dyrene, end de er på normalt skældede dyr. Og det er jo sjovt, fordi normalt så siger man jo, at head kan ikke ses. Nej, ja. Jeg synes bare, at det ser ud som om, at skældet ser mindre ud på dem. Det ser i hvert fald småt ud, men... Ja. Jeg må tage dig på ordet. Ja, de er så virkelig fine. Meget med ekstremt orange. Også en diffused. Men, og igen det med maven, ikke? Men, ja, hun er så head pied. Jeg vidste slet ikke, man kunne få kornsnor med pejt. Nej, det kan man så godt. Na-na-na-na. Altså, jeg har en vildtype, han bor her.
Halløj. Som jeg vil sige, han er så godt og grundigt fuldvoksen. Han er meget stor, ja. Det er som det ser ud i naturen. Han er meget naturform, vild type. Ja, for jeg kan huske den, du solgte mig. Hun var også en wild type. Hun havde sådan en hel masse head også. Men hun ser anderledes ud, end han gør. Ja, hun er lidt mere karamel-agtig brun i det. Ja. Hvor ham her, han var mere rød, grå. Og sort i det. Så selvom hun ikke er fuldstændig ens med ham, så er hun stadigvæk en wild type? Ja. Okay. Det er på grund af, at vildtyperne de bliver taget forskellige steder fra i naturen. Forskellige lokaliteter. Ja. Og de svinger ekstremt meget. Fra mere grålige i det, over i de meget rødlige sort. Hun er i hamskift, så der er måske det er ikke så nemt at se på hende. Men hun er også meget mørk i det, ikke? Hun er også meget mørk i det, ja. Hun har så et lidt atypisk rygmønster her. Ja, der er alle sæderne vokset sammen. Og det ser da meget cool ud. Ja. Men hun er stadigvæk wild type. Hun er stadig vild type. Okay, så selvom de måske ikke alle sammen ser ens ud, så ja. Er den altså god nok. Ja. Halløj! Hvad har vi her? Jamen det er en meget lys vild type. Og det er også en wild type? Ja. Og den er sådan den er meget mere grå og orange-rød. Orange-brun, kan man sige. Den er mere rød i det. Ja, det kan jeg godt se. Det er en eller anden. Ja. Sjovt, der alligevel kan være sådan en forskel, ikke? Jo. Det er vildt, man. Og stadig vildt syg. Jamen, det er fordi, jeg tænker der med Queenie, hedder hun så ikke. Hun går meget fra den ene farve til den anden. Hun er sådan lidt grålig, og så går hun hele vejen op og bliver orange, ikke? Jo. Det er også en vildt. Det er også en vildt syg. De er altså også skide flotte, de her, de vildt, altså. Han er så rigtig gammel, ham der. Hvor gammel er han? Han er 10-12 år gammel. Han er 12 år? Ja. 12 years. Hvor gammel kan det blive? Omkring en 20-25 år. Nå, så har han da et par gode år endnu? Ja, han har mange gode år nu. Altså, min ældste døde her for et lille år siden, han var 29. Men han har haft et langt og godt liv. Han har haft et rigtig godt langt liv. Jeg kører kun på morfnavn. Business. Ja. Det er kun min Nigrita, som jeg har en enkelt hund, som der har et navn af. Ellers så er det... Business. Så er det altså bare business. Det er svært. Vi taler om i efterlyst en, som der er helt vild. Ja. Han er forsvundet. Uh-oh. Han lå der. Wow. Vi tager ham op. Ja. Han er jo helt kridt. Han er nemlig helt vild og mønsterløs. Det er jo sindssygt. Han har lidt gule aftegninger på maven. Ja. Yellow belly. Han er virkelig flot. Anomis Drive. Åh, den er også flot. Virkelig flot. Meget speciel også, ikke? Altså, jo. Det ser sådan helt spraymalet ud. Ja. Hvor mange morfer er der? Er der kun sådan? Jeg mener, vi er kommet op på omkring 460 forskellige kombinationer. Det er sindssygt. Jeg har ikke alle gener. Alle grundgenerne. Det skal vi have. Ja, gotta catch them all. Jeg må lede. Mit lille hemmelige projekt herovre. Det er en fyldt i vand her. Yes. Vi vil tage hunden her. Hun er flot. Hun er rigtig, rigtig flot. Virkelig en flot. Den morf-kombination er ikke blevet... navngivet endnu. Så det er en helt ny morf, det er en helt ny morf, ja. Så skulle jeg meget gerne kunne få kombinationen på at krydse alle tre gener. Lava, Storberg og Anø. Det er virkelig, virkelig flot. Og komme ud i en ny kombination igen. Så det er det, der er målet? Det er målet, ja.
Men den ligner lidt den anden, vi så. Din lavendel, men med ja. Gul nedad. Den er sådan gul nedad i stedet for. Ja. Den er virkelig flot. Det bliver spændende. Ja. Hvornår regner du så med, at... Der går nok en 3 år, før jeg... at hun bliver brugt til avl. Jeg vil hellere have, at de er... I hvert fald mindst 3 år, og så... I hvert fald også mindre med de her 300 gram. Mm. Og jeg venter gerne 4 år på at ramme de 300 gram. Men hvad kan der ske, hvis man vælger avl på en hundeslange, der simpelthen er for lille? Man kan risikere, at æggene sidder fast, at de skal ligge ned. Ja. Det har jeg desværre kun dårlige erfaringer med, at man mister simpelthen hunden af det. Mm. Jeg har ikke haft held med at få reddet nogle hunder med det. Hvad har vi her? Jamen, der har vi så handen til hende. Nå. Så det er ham, der skal være med hende. Yes. Halløjsa. Ej, så ikke en kombi, hva'? Det bliver meget spændende. Det er godt nok bror og søster. Men det gør vel ikke så meget, så længe man ikke fortsætter, eller hvad? Ja. Altså. Jeg vil sige, jeg giver det en chance. Og kan jeg se, at ungerne de kommer ud med fejl og knæk i ryggen, så er jeg ud og finde mig en ny hand. Nu måtte vi stripe et storbærke. Og der kan man, jeg ved ikke om man kan se det på videoen, men... Ja, hun har striber! Man kan se det i hvert fald, når man kommer tæt på, at hun har lidt af det her storbærke, som er udtræ. Og hun har den her lyserøde bundfarven. Ja, det kan man godt se. Altså hun er helt gul nedover, når hun ser helt vild ud. Ja. Jeg bliver overrasket hver gang, vi smider en ny. Ja. Ej, sikke nogle farver. Hallo. Hvad er så det for en? Det er sådan Ultramelt Ghost. Og Ultramelt, det er desværre også en af de her hybrid dyr. Men det er så grå rottesnor, som også har krydset ind på kornsnor. Okay. Så det her, det er simpelthen hybrid? Ja, det er også hybrid. Det er en hybrid. Okay, nu, jeg har faktisk et spørgsmål for en. Ja. For det første, hvorfor du gerne vil avle, og hvor lang tid du har avlet? Jeg har opdrettet kornsnog i 6 år nu. Det har jeg egentlig gjort for at finde nogle farver. Og jeg kan godt lide det der med at se formeringen og sende dem ud i verden. Lave et ordentligt produkt, som jeg kan stå indenfor. Hvad jeg ikke synes, at der var på markedet forhånd. Okay, så du går simpelthen op i, at det skal være sunde dyr? Det skal være sunde dyr, og det skal være kvalitetsdyr. Men hvordan startede du så? Var det sådan, du tilfældigvis lige købte en enkelt kornsnog, og så lige pludselig havde du 100? Nej, jeg startede egentlig med at lave leopardjaguar. Ja. Og havde rimelig stort opdræt af det. Og blev desværre så allergisk over for melorm. Nej, er det rigtigt? Ja, og det blev et helvede. På jord og fodre. Altså jeg var syg 3 dage efter jeg havde fodret, og så skulle jeg så ind og fodre igen. Jeg prøver i hvert fald at være den bedste. Jeg har købt en slange, der nu skal jeg være den bedste. Altså, jeg vil ikke nødvendigvis være den, altså jeg vil ikke være den største, men jeg vil have den bedste kvalitet, og jeg vil stå inden for den kvalitet, jeg har. Helt sikkert. Altså jeg lavede godt 200 unger sidste år, og der er ikke en eneste af de unger, der er kommet til salg. De er blevet aflevet alle sammen. Hvorfor er de aflevet? Jeg kunne ikke stå inden for kvaliteten. Really? Ja. Hvad var der i vejen med dem? Jamen, mange af dem, de lagde sig til at dø et par dage efter, at jeg skulle fodre. Så faldt der sådan 3 stykker af hver gang, at jeg fodrede. Og jeg var helt sikker på, at de spiser om lidt. Og jeg kunne bare se, at det gentog sig et helt år efter. Nå. Så tog jeg konsekvensen af det, og den der var tilbage. Jeg kunne ikke stå inden for dem, og så ville jeg ikke sende dem på markedet. Så ville jeg hellere bruge dem til fodret med til mine grise. Ja, nå, så de har spist dem? Ja. Så ryger de fryseren, og så bruger jeg dem til fodret efterhånden, som jeg har. Waste not, want not. Ja, lige præcis. Så det ikke går til spilde. Det er mit lille ombygget køleskab her. Oh, wow. Her har vi rigtig mange liggende. Og hvad er temperatur? Jamen, den kører på 26-27 grader. Den svinger lidt en smule. Ja. Men jeg kører dem lav temperatur. Jeg håber om, at de så, det tager længere tid i brugskabet,
måske kommer også større og mere livestærke unger ud af det. Okay. Det er simpelthen, at det går stærkere, og så kommer der sådan små pjevs ud, som, hvor halvdelen ikke kan spise, og man lige ved det. Så det er simpelthen, du tager tiden, der skal tage? Ja. Altså, så længe de er i skabet, så spiser de jo ikke noget brød. Det er rigtigt. Og så vil jeg hellere have, at man så, at de så får noget, noget saft og kraft, hvis de kommer ud. Jeg skærer ikke mine æg, de får lov til at selv at komme ud af æggene. Okay. Jeg går ind for, at, at de dyr, som kommer ud af æggene, det er også dem, der er stærk nok til at overleve. Ja. Det er ved inden for kongebyton og andre bytonarter, der skærer man æggene efter omkring 55-60 dage. Fordi alle de her dyr, de skal bare ud, og det er stærk modstander af. Men igen, jeg gør det ikke for pengenes skyld, jeg gør det, fordi jeg synes, det er sjovt. Of course. Og jeg kommer aldrig til at gøre det for pengenes skyld. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Ah! Oh. Skære. Hvor gammel er han så? Han er 4 år i år. Og jeg tror, ja, han må være den eneste kornstrom, jeg har et navn på. Oh, hvad hedder han så? Han hedder Hud. Hud? Hud. Like skin? Yes, like skin. Oh, det er et flot navn. Altså, det er det mindste. Han har lidt mere, lidt flere skæl. Ja, det kan jeg godt se. Det er ligesom, at det, men det er så flot. Det ligner sådan helt perler, ikke? Ja. Altså. Han har sådan en hel række for nakken, og så hænger vejen ned igennem. Ej, hvor er han bare pæn. Alright guys, that's all for today. We're going to say goodbye here with these two gorgeous scaleless corn snakes, which I've totally fallen in love with. So I definitely need one the next time you're breeding, please. Yes. Yes. Alright, Klaus, thank you so much. Of course, I've linked to his Facebook website, yeah. His Facebook and his Instagram. And if you want to buy a snake from Klaus, you can just order it right there and he can deliver pretty much anywhere. Alright guys, thank you so much for watching. Please give a like and remember to subscribe. Thank you so much and bye bye. Bye.